Du lytter til lyden af et bedre liv. Så mens vi taler, er jeg ved at blive genfødt. Det gamle koncept med udgivelser hver uge og totalt overredigerede teasers reklamefilm til dine øjne på YouTube, det er forbi. Den æra er slut. Men til gengæld, så er vi her. Og det er vi, når det indimellem bare lige passer sammen det hele. Og det er faktisk på meget samme måde som med mig selv, det her, at jeg også kan få sådan nogle dyk, hvor jeg fantaserer om at dø. Og når den fase så er slut, vågner jeg op til fornyede idealer og visioner om, hvordan mit liv skal være. Men mens jeg er dernede i mørket, tror jeg bare, at jeg ikke vil livet mere. Ligesom jeg troede, at lyden af et bedre liv skulle, hvis ikke slutte, så på en meget lang pause. Så sådan en destruktiv impuls kan måske hjælpe os videre og op og hen imod det, der så i stedet for kan give os livsmening. Så jeg går altså imod noget systematik her, som jeg har gjort i før. Sådan nogle småtterier, såsom at udgive hver uge og ja, forskellige ting for at please the mainstream. Det gør vi ikke mere. Så nu er det kun til dig, som er så interesseret i de her livsfilosofiske samtaler, at du lytter, når der ligger en notifikation til dig, fordi det er jo det, der er smart, man kan i sin podcast-app sige abonner, og så bliver du så notificeret simpelthen, når der er noget nyt. Ikke? Så hjertet tak, fordi du gør det, og du er med os lige nu, og så er jeg meget beæret over at dele min sendetid med dig, filosof Martin Munch. Mm-hmm. Tak. Velkommen til. Tak. Og min forventning er, at vi skal tale lidt om det her med livsskifte, når nu lige selv har at komme ud og sådan noget. Jeg troede, det skulle være helt anderledes, ikke? Og så blev det sådan her. Men først kunne vi måske tale lidt om din indgang til filosofien og din kærlighed til det, din drivkraft, som jeg jo kan læse på din hjemmeside, også handler om at løse nogle af hverdagens problemer. Ja. Komplekse, som de var, har det ikke? Ja. Så hvad vil du, altså du kunne godt tænke dig at høre lidt mere om mig, ikke? Ja. Og at, også min tilgang til filosofi, ja. Fordi den er nok ikke lige så meget andet. Det er det sikkert, og sikkert er ikke, ved jeg. Men altså, jeg er jo akademisk uddannet filosof. Det vil sige, jeg har været igennem hele misernen af akademiske tekster og tænker, ja, især vesterlandsk filosofi, men også i Østen. Så jeg har sådan været rundt omkring over det hele. Okay. Så jeg har sådan, det er sådan min akademiske baggrund. Men meget tidligt gik det op for mig, at jeg egentlig synes, at, at filosofi og det, at filosofere lå rimelig langt væk fra det, som vi lavede inde på universitetet. Vi blev klogere på, hvad en masse mennesker har sagt, men det var ikke altid, at vi var lige gode til at blive klogere på, hvad vi selv tænkte og følte. Ah, og sådan. Så du siger bare lige for at recappe, at filosofi blev ligesom, altså noget, det er noget andet, end det I studerede. Der er studeret i forskellige filosofer, men du tænker filosofi? Ja, jeg ledte i hvert fald efter at få lov til at filosofere selv. Ja. Jeg havde heldigvis nogle vejledere og en professor, som var meget åben over for, at det faktisk var det, der var måske det fineste, som man kunne som filosof. Det var måske ikke at gengive, hvad andre havde sagt, men måske selv finde ud af, hvad det er, man tænker. Ja. Og hvad det er, man lever efter, og man ved det som er bred forstand. I hvert fald så var det det, jeg havde brug for. Og så kræver det jo nok kræver det i hvert fald en del år at grave sig ind i alt det her filosofi, fordi man står ikke alene. Altså, vi har mange tusind års måder at blive klogere på, hvordan mennesker blev klogere på sig selv og verden omkring sig. Så altså, man kan så sige, at svømme de der mange længder, bøger, som skulle igennems, inden det var, som ligesom får et kort over menneskets idéhistorie og menneskets måde at filosofere på selv, jamen så skal man grave sig ned i en masse tekster. Fordi mange af de problemstillinger, som jeg selv sad med, ja. Det var der faktisk også andre, som gennem historien havde taget op. Og det var måske en af de vigtige ting omkring, at for mig og mødet med filosofi, det var at finde ud af, jamen, hov, altså der er nogle af de her spørgsmål, dem står jeg faktisk ikke alene med. Det er der rigtig mange andre før mig, som har bakset med. Og det er nogle svære spørgsmål. Og det er faktisk okay. Altså, fordi det er en rigtig, rigtig svært at få hold på mange af de her ting. Så det for det første for mig, tror jeg, var sådan en stor befrielse.
det var, at jeg kunne få lov til at sidde og sige, okay, fint nok, jeg er ikke alene, der er andre før mig, som har gået den her vej. Men det er, så man for sådan ligesom at trække den videre derfra, og så der, hvor jeg er hen nu, så tror jeg også, jeg fandt ud af, at der var, i hvert fald i min optik, var der lidt lang afstand imellem det, vi lavede på universitetet, som var sådan meget forskningsbaseret filosofi, og kan man kalde det den alment praktiserede filosofi. Det vil sige, hvordan er det, vi som ganske almindelige mennesker i virkeligheden filosoferer over vores liv? Fordi det tydeligvis bliver gjort på en anderledes måde, end den måde, vi praktiserer akademisk filosofi på. Så det var jeg meget fascineret af. Og det er jeg faktisk stadigvæk så meget, at jeg har ikke lavet andet, siden jeg blev færdig med mit studie. Du skrev på din hjemmeside, igennem de sidste 11 år har jeg arbejdet med og forsket i, hvordan vi filosoferer, og hvilken indflydelse det har for de beslutninger, værdier og perspektiver, vi udvikler om verden, andre mennesker og ikke mindst dig selv. Mm. Den kunne jeg bare rigtig godt lide. Og sådan, spændende, du har med arbejdet med og forsket i, hvordan vi filosoferer. Ja, og det er faktisk, fordi det er der ikke så mange filosofer, der synes, at måske er så relevant. Vi er mere optaget af det mere normative, det vil sige, hvad er det, der ligesom er skelsættende for noget? Hvordan vi forstår verden på en bestemt måde, og ligesom at afklare, det er meget skarpt. Og når man bevæger sig ud i det felt, som jeg er nu har trådt ud i, så bliver det meget hurtigt, kan man sige, blandet og forvirrende og meget individuelt. Kan man sige noget generelt omkring mennesket ved at kigge på ét individs menneskes måde at filosofere på, for eksempel? Ikke? Og det tror jeg ikke alle nødvendigvis synes, at alt sammen har noget med akademisk filosofi at gøre. Så der har jeg nok følt, at jeg var sådan, okay, den opgave, den er jeg nok lidt alene om. Jeg tror ikke, jeg er alene om det, altså sådan i sådan almindeligt menneskeperspektiv, så tror jeg, at jeg i virkeligheden er blandt lidelsesfælder rigtig, rigtig meget. Mm. Fordi jeg tror, at vi alle sammen har brug for at filosofere i virkeligheden mere, end vi nok i virkeligheden selv er helt klar over, at vi gør. Og også måske mangler fornemmelse af, hvilken indflydelse det har på det liv, som vi lever. Så hvis jeg skal se en dikotomi i det, du laver, så, eller et skel, så er det ene, det akademiske, som måske leder efter at være noget mere universelt, eller noget, der hører til inden for forskellige traditioner. Og så det, du siger, som er mere individualistisk, er det sådan? Ja, det er i hvert fald nok mere almen menneskeligt. Ikke? Ja, altså det vil den generelle filosofi også gerne beskæftige sig med. Men der er også en personlig dimension. Mm. Altså, der er noget, der er personligt for os. Mm. Der er en måde, hvorpå vi går til verden på, som på en eller anden måde er. Altså, man kan sige, at det er jo en form for livsopgave, om vi ved det eller ej, påtager os, når vi nu engang er her. Altså, alle har jo en filosofi. Ja, det vil jeg mene. Det er ikke måske sikkert, at man har i talesat den, eller skrevet ned, eller forstået, hvad man går ud på, men tror du ikke, alle har en filosofi, som ligger under, hvorfor man gør, som man gør? Nej. Altså, nu har jeg snakket med mange mennesker, ikke? Ja, altså, i større og mindre grad, vil jeg sige. Der er mange, der betragter filosofi som at være meget abstrakt. Det vil sige meget virkelighedsfjernt, og ikke rigtig have noget at gøre med de hverdagsagtige ting, som de render rundt med. Det kan være store spørgsmål om Gud eksisterer, eller hvad meningen med livet og sådan noget. Og det, hvis man prøver, du ved, at svare så store, kanoniserede spørgsmål som det, jamen, så bliver det abstrakt. Ej, på den måde. Ja, så på den måde, så tror jeg, der er mange, der har det med, at det får dem til at fjerne sig fra sig selv. Fordi det virker som en abstraktion, det vil sige, det er noget, der ligesom går ud over det liv, de rent faktisk lever. Det er også fordi, der i filosofien vil være flere spørgsmål, end der er svar. Ja, man kan så sige, at måske er filosofiens opgave at finde ud af, hvordan er det, vi spørger til noget. En af opgaverne kunne være det, ikke? Frem for videnskaben, som så prøver at levere svaren, ikke? Men der ligger jo rigtig meget af den måde, vi spørger til tingene på. Den måde, vi undrer os over, hvordan noget er på. Men hvad så, Martin, når der kommer nogen til dig, som har nogle af de her problemstillinger i deres liv, og der for eksempel er noget, som er ude af vores hænder, som sker. Har du sådan en teknik, eller er det rent dialogbaseret, at du går til folk? Jamen, det der i virkeligheden er det vigtige her, det er at finde ud af, som du selv siger, alle har en filosofi. Ja. Jeg måske være lidt
mindre radikal end dig, at så sige, at alle filosofier nok. Right. Okay. Så ja, altså, ja, ja. At have en bestemt filosofi, det er sådan ligesom, at så man nået sin erkendelse om, hvad ens egen visdom er, og hvilken kærlighed man har til det. Det er måske sådan meget flot sagt, at alle mennesker har det. Det tror jeg ikke, alle mennesker har. Nej, men det kan være, at der er nogen, der har det. Jeg skal ikke gøre mig til dommer over det. Men hvad hedder det? Men jeg tror, at hvis vi skal sige noget, alle mennesker gør, i større eller mindre grad, så er det at filosofere. Og det tror jeg egentlig er umuligt andet. Fordi der er, altså, vi siger, som væsener er vi måske bare født ind i en masse ting. Der er en masse ting, som kommer til os udefra, som vi er nødsaget til at forholde os til. Der er forandringer, som vi er nødsaget til at forholde os til. Der er spørgsmål omkring, hvem man er, og hvad jeg er, og alle de her spørgsmål er filosofisk karakter. Ja, og selvom de lyder, som om de foregår på et metaplan, altså som om det er en form for filosofisk abstraktion, og vi skal helt derud og stille de der spørgsmål, så manifesterer de sig oftest bare i nogle andre, helt mere hverdagsagtige settings. Det kan være, at man kan gå igennem perioder i ens liv, hvor man ikke føler, man er sig selv. Altså, at man faktisk skal have svært ved at mærke sig selv, og man kan være svært ved at finde ud af, hvad man synes, der er rigtig forkert. Hvad der er smukt, og hvad der ikke er smukt. Og sådan. Og det er i virkeligheden, altså man kan så sige, selvom det er på et personligt, individuelt, individplan, så er det egentlig nogle helt naturlige, store filosofiske spørgsmål. Men mange også når bare ikke rigtigt til at filosofere om dem, fordi vi stopper. Du siger alle filosofier. Ja, det vil jeg mene. Men så siger du også, at man når ikke i dybden med det, fordi man hurtigt... Hvad sker der så? Jamen, vi kan jo tage det sådan helt slavisk, ikke? At sige, på et eller andet tidspunkt, så rammer vi ligesom, så kan vi stopper vi med at spørge, fordi vi kan ikke selv svare på det. Vel? Jamen, ja. Så er det nødt til at være. Der er en eller anden erkendelsesgrænse. Ikke? Altså et eller andet sted, hvor vi siger, nu du ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad jeg mener om det her. Nej. Men det er sådan set egentlig der, vi begynder at filosofere. Ikke? Altså, fordi så okay, må vi jo egentlig, ja, fordi så må vi jo egentlig starte med at sige, hvordan kan jeg overhovedet forstå, hvad det her er? Hvad er at filosofere? Er det at stille spørgsmål? Jamen det er, altså for det første rigtig individuelt. Ikke? Okay. Altså jeg synes, det er enormt, altså man kan godt sige noget generelt omkring at filosofere, og det er også fint, at man kan så sige kærlighed til visdom, ikke? Og det er jo en form for stræben efter det. Ja. Hvis du bare kigger på, hvad filosofi betyder. Ja, ja, ja. Men når det folder sig ud i et individ, så er det oftest, så er det der, hvor det bliver sådan lidt sværere at finde ud af, hvad det er, der i virkeligheden er retningsgivende for at filosofere, og hvad vil det egentlig sige? Ja, det er noget, du gør. Ja, det er en aktiv stillingstagen, ikke? Fordi du bliver, man kan så sige, hvis vi på et eller andet tidspunkt oplever, at vi er i et forhold, hvor vi eksempelvis ikke kan finde os sammen med den part, som vi nu engang er sammen med. Ja. Og så kan det godt være, at vi er uenige, måske med nogle sådan mere fundamentale ting, men vi har aldrig rigtig fået talt ud om det. Så vi ved i virkeligheden ikke sådan helt grundlæggende, hvad det er for nogle værdier, vi som menneske selv har. Det bliver mere tavst i vores forhold. Nogle forhold, de er meget åbne omkring det her. Nogle praktiserer måske også faktisk at filosofere med hinanden og bruger det som en måde til faktisk at komme tættere på hinanden på. Men når vi filosoferer, så prøver vi faktisk at blive klogere på, hvad er det egentlig, du mener, når du siger, at der er noget, der er sandt? Hvad er det egentlig, du mener, når du siger, at du ved, hvad kærlighed er? Ikke? Fordi oftest så er det sådan, at vi har en eller anden måde at navigere på i verden, som på større eller mindre grad er reguleret af nogle forskellige idéer, som vi samler op undervejs. Ja. Og den type idéer, som vi samler op, dem kan vi bruge i større eller mindre grad i vores liv. Og på et eller andet tidspunkt, så bruger vi ikke de her idéer mere, eller vi tager dem til os. Og hvis der er nogle idéer, vi virkelig holder af, så kan man sidde sammen for at bruge sådan en psykolog, og som internaliserer vi dem. Ikke? Altså, så bliver det en del af vores agerende og vores måde at være på. Og så er det egentlig okay. Så bliver de stiltigende, men det er jo ikke, fordi de holder op med at være der. Nu lever vi dem bare. Mm-hmm. Og når det så er, at vi er sammen med en partner, som tydeligvis ikke er ligesom vi er, sådan er det meget sjældent med partner, man møder en, der er ikke fuldstændig spejlidentisk, ikke? Så bliver vi udfordret på nogle af de her sådan grundlæggende opfattelser, som vi i virkeligheden har taget for givet.
Aha. Rigtig, rigtig længe. Hun har nogle andre værdier. Han eller hun kan have nogle andre idéer eller værdier, som i virkeligheden kan komme på spil. Mm-hmm. Og nogle af de måder, vi bliver bevidste omkring nogle af de ting på, det er ved at præsentere os selv over for nogle dilemmaer. Okay. Hvor vi faktisk skal tage stilling til nogle ting. Okay, så man kan så sige, når vi så prøver at svare på et dilemma. Et dilemma er der for eksempel ikke. Hvad karakteriserer et dilemma er, at der ikke er et svar. Ikke? Ja. Ja, så vil det ikke være et dilemma. Altså stadigvæk, så hvis du præsenterer nogen for et dilemma, så vil de ofte gøre brug af en eller anden form for overbevisning. Og en bestemt måde at filosofere over tingene på, som ligesom fortæller, hvad det er, de synes, den værdi nogle gange er. Så man kan sige, når vi filosoferer, så mangler vi, og det er faktisk måske det, der er kernepunktet her, når omkring at filosofere, det er, at når vi filosoferer, det er min erfaring i hvert fald, når vi filosoferer, jeg filosoferer sammen med andre, så er det fordi, de oftest har siddet helt alene med det her med at filosofere. De taler ikke rigtig om det. Og det er en af de ting, jeg synes, der er meget interessant omkring det her med at filosofere, det er, hvis vi skal sige noget om, hvad det er, i hvert fald i forhold til den erfaring, jeg har med det, så er det, at det er meget, meget stiltigende. Det er ikke noget, vi taler særlig højt om. Så bliver jeg nysgerrig på grænsen imellem at filosofere og at overtænke. At overtænke, det er meget nemt. Det gør vi næsten alle sammen. Jeg tænker, at man sidder der i sit stille sind, og det kører rundt. Ja, men det er jo det, hvor du laver sådan, det, man kalder i filosofien, kalder man det en cirkelslutning. Ikke? Altså, at det spørgsmål, du i virkeligheden er interesseret i at undersøge, det har du allerede svaret på. Ja, og du kører faktisk i ring med det, ikke? Altså, sidder faktisk fast. Og der er man nogle gange nødt til at få nogle andre perspektiver på den måde, man spørger på, for at kunne bryde altså den cirkel, ikke? Den måde at resonere på. Mm-hmm. Og det kan være rigtig svært at gøre alene. Ja. Det er faktisk derfor, man har brug for at filosofere. Og brug for sådan en som dig. Ja, for eksempel. For at stoppe dig op en gang mellem at sætte spørgsmålstegn ved, hvad er det i virkeligheden, det er, du tager for givet. Ja. Og det nytter ikke noget, det er. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at blive spurgt ind til den måde at filosofere på, fordi... fordi hvis du bare kommer med noget, og så går man hjem, og så kører det de samme runder igen. Ja, det er den ene side af, så det skal afbrydes, eller hvad? Ja, der sker ofte, man forstyrrer ofte skærne. Ja. Lidt, når det er, man filosoferer med hinanden. Fordi i virkeligheden, så er det ret svært at filosofere med andre mennesker, hvis det er, du ikke på en eller anden måde går lidt ind over, hvad er det i virkeligheden, det er, du siger? Hvad er det, du prøver at fortælle mig af din værdi? Ja. Hvad er det i virkeligheden, der er grunden til, at du gør de her ting, som du gør? Mm. Og når vi så prøver at filosofere og fremlægge, det er rent faktisk sådan her, jeg ser verden, så er vi nok... oftest tilbøjelige til, hvis det er, vi når så langt overhovedet, bare at sige, nå, okay, det er fint nok, det er din måde at se det på. Og så er vi sådan set lige vidt, ikke? Ja, så bevarer man venskabet. Ja, og det er ikke sikkert, man bliver klogere. Det er ikke sikkert, man bliver klogere på hinanden, og det, man kan så sige, hvis altså, visdommen har jo nok også den der indbygget kærlighed i sig, i hvert fald i filosofisk regi, hvor at der skal være en form for kærlighed omkring det her. Desværre så oplever man også rigtig meget i dag, at når det er så folk, som ligesom prøver at filosofere, så bliver det filosofere mod hinanden. Ikke? Altså, ja. Så kommer man nærmest sådan lidt op og skændes om, hvem det er, der har ret. Altså, hvem har ret på, hvad virkeligheden er indhartet på en bestemt måde. Ej, det kender jeg godt, og det er især, når jeg snakker astrologi med en anden. Ja, men det vil heller ikke være underligt, uanset om man er astrolog, eller man er biokemiker, eller forsker inden for... et eller andet givet felt, altså vil der være et tidspunkt, hvor man har når en form for uoverensstemmelse, fordi det grundsyn, man i virkeligheden opererer på, det er den filosofi, man i virkeligheden er, den måde, man filosoferer på, er noget, du har opbygget over rigtig, rigtig lang tid. Så det er svært at flytte sig fra, ikke? Og det er ekstremt svært at flytte sig fra. Og det er også derfor, at man kan sidde og sige, at meget af det her med at filosofere med hinanden, handler i virkeligheden om at få åbnet det rum op, og få sat ord på nogle af de der ting. Fordi faktisk er vi, altså mangler vi øvelse i at filosofere, med, ikke bare internalisere i sig selv, men sammen med en anden partner. Og det er i hvert fald det er den mangel, man kan sige, jeg ligesom har fået øje på, ved ligesom at træde ud af det. Det er, der er faktisk et akkumuleret behov for at få lov til at filosofere. Som er noget andet end det, du nævner, når du siger, at du læser altså de akademiske bøger, fordi jeg har også læst pædagogisk filosofi, ikke? Yes. Og det var også altså mindblowing. Jeg har samme oplevelse til det, du siger med, at man
har nogle spørgsmål, man har gået med. Det føles bare, okay, folk fra mega mange år siden har stillet de samme spørgsmål. Ja. Altså, bliver både sådan, det er både lidt pinligt, men samtidig også meget rart. Ja. At, så har der, de jo trods alt fundet flere svar, end jeg selv lige havde gjort. Ja. Og så kan man gå med det. Men så det her, det er noget andet end... Altså, ja, hvad er forskellen? Jamen, for forskellen er, dig, og til bare, man læser forskellige filosofer. Jo, for eksempel, man kan sige, forskellen, det er jo, at her, når du læser hver andre, så er det ligesom færdigkrystalliseret filosofi. Så er der ligesom det forbearbejdet, det er, at du kan gå hen på filosofihøen, og så kan du finde noget om erkendelsesteori og ontologi og sådan lidt af hver. Tag det ned, og så kan du finde bestemte tænkere, som ligesom har noget at skulle have sagt inden for det. Aha. Og det er altså fint. Det er sindssygt vigtigt, at vi stadigvæk har akademisk filosofi, og der bliver forsket i det på den måde, som der gør det. Det kan kun bidrage, og jeg kan kun hylde det rigtig, rigtig højt. Jeg synes, det er enormt vigtigt. Men når det så er, at vi ligesom kommer ind, lukker værelset, kommer hjem til os selv og sidder alene, og så de stunder der, hvor det er, at vi måske netop sidder og filosoferer for os selv, så kan det være tidspunkter, hvor at vi kan opleve, at ofte så det har det sådan en negativ konnotation. Ikke? Altså sådan, det kommer af, der er et eller andet, der ikke er, som det skal være. Ja, det er jo det, man starter. Ja, det kan godt være, men det behøver det ikke at være. Nå, okay. Men det kan ofte starte som at have sådan, pokkers også, altså hvorfor er jeg her, hvor jeg er? Altså, hvad pokker I? Hvorfor gjorde jeg det her, som jeg gjorde? Hvad er meningen med det hele? Ja, lige præcis. Hvorfor blev jeg overhovedet til? Det var slet ikke mit eget valg. Nej, lige præcis. Altså, og så kører spørgsmålet i sådan en strid strøm, ikke? Ja. Hvor man får stillet alle de her spørgsmål, og de får egentlig bare lov til at være der. Og man kan ikke rigtig gjort noget ved det. Altså, du får ikke ryddet op i det. Du er ikke mere afklaret om, hvad det er, du mener. Og du får heller ikke egentlig udviklet noget nyt, et nyt begrebsapparat for dig selv. Det er måske noget af det, der er det vigtige, når det er, at vi snakker om at filosofere. Så fordi et er, at vi bliver klogere på, hvad andre har tænkt. Mm. Vi bliver klogere på, hvordan vi selv tænker i forhold til dem. Men så er der faktisk en dimension, som er meget vigtigere. Det er sådan, hvordan begrebsliggør jeg noget nyt for mig selv? Ja. Hvordan er det? Fordi det har vi måske lidt en tendens til at overse. At vi faktisk, det er egentlig okay. Du må godt... Du må godt begrebsliggøre noget for dig selv. Du må godt filosofere over noget. Det er ikke sådan, at virkeligheden det er set in stones, vel? Altså, du må godt åbne dig op over for det, og prøve en gang selv at sætte ord på, hvad er det i virkeligheden, du mener, der er problemet her? Hvad kunne jeg synes? Hvordan forstår du, hvad det her problem er? Ikke? Forstår jeg det. Ja, fordi det tror jeg, vi måske har en tendens til sådan at stoppe os selv i. Jeg havde en snak med en herre på et tidspunkt, som sagde, Martin, jeg har aldrig nogensinde, altså, nu er jeg 70 år, jeg har aldrig nogensinde snakket om det her med min kone, eller mine børn, eller nogen mennesker omkring mig. Det er først nu, at jeg sætter ord på det her. Oh. Og det er ret vildt. Jo. Men det fortæller også noget om, hvor langt vi er fra det her med filosofi. At det er, altså, som jeg sagde, det er noget, vi oftest holder lidt for os selv, eller så er det noget, vi bannerfører. Ikke? Ja. Jeg har fundet svaret, nu er det det her, vi skal ud, og det er sådan her, vi skal gøre tingene. Men der er et stykke imellem de to. Det er der, og der er rigtig meget plads, og det er jo egentlig der, hvor jeg mener, der er et rum, som i meget større grad, end det bliver gjort i dag, ligesom kan tillade sig at blive åbnet op, fordi at der ligger så meget godt derinde i os, som i virkeligheden venter på at komme frem. Og det er det, jeg oplever gennem mange af de dialoger, jeg har. Der ligger noget i os, der venter på at komme frem. Hvad er det? Jamen, det noget, kan være, der allerede ved. Jamen, er det sådan? Jamen, det er for eksempel vores måde at filosofere over tilværelsen på. Det er noget af det, der går stiltigende. Så det er ligesom en muskel? Altså, det er noget, du kan træne at filosofere? Ja, altså, jeg vil sige, det er noget, du allerede gør. Ja. I en eller anden forstand gør det. Men spørgsmålet er bare, hvor bevidst du er om det. Mm-hmm. Altså, der ligger i hvert fald en bevidsthedsgørelse i, hvordan er det, jeg filosoferer over noget. Mm. Bare det, at du overhovedet er bevidst om, hvad du mener omkring noget filosofisk, eller den måde, du ligesom filosoferer dig frem til. Bare det, du begynder bare at sidde og sige, hvad mener jeg egentlig om det her? Bare det greb i sig selv, det er nok til, hvad mener jeg egentlig? Ja. Altså, når jeg stiller det her spørgsmål. Hvad mener jeg, der er sandt? Hvad mener jeg, der er skønt? Hvad mener jeg, der er... At alle de her sådan, ting, som vi bare... Det tager jeg egentlig for givet. Mm. Og det er der heller ikke. Det er ikke uden grund, ellers skal vi jo ikke navigere rundt i et almindeligt dagligdagsliv. Men spørgsmålet ligger der stadigvæk, og dit forhold til det, altså hvordan du rent faktisk filosoferer over de her ting, det er noget, du stadigvæk gør aktivt. Mm. Det kan godt være, at det ligger i dvale, fordi du i virkeligheden har opnået en bestemt form for konsensus i dig selv. Ja. Det kan også være, at du bare er nået til, det her, det ved jeg ikke noget om.
Yeah. It's a waste of time of my life. I'm not gonna spend any more on it, so leave it be. Yeah. Altså det er jo, man glemmer måske lidt, altså bare det, at du sidder og siger, det er ligegyldigt. Mm. Det er sådan set også en del af din måde at filosofere på. Fordi det er også en måde, hvorpå du rent faktisk går ud og siger, det har ikke betydning for mit liv. Men når du vælger noget fra, så vælger du også noget til. Det er klart. Så der er mange, når det er, vi så filosoferer om de her ting. Et, det er stiltigende. To, vi mangler nogen andre, der faktisk kan filosofere med os. Mm-hmm. Sådan så at... Så man kan få øje på sig selv også. Ja, det er også ekstremt meget det, man gør. Fordi hvor får du ellers egentlig muligheden for at spejle dig i din egen måde at filosofere på? Det er rigtig, rigtig svært. Jeg tror også, det er derfor mange også, vi har sådan en tilbøjelighed til at holde det inde i os selv. Ja. Og så er det, fordi der er også noget angstprovokerende ved at gøre det. Mm. Altså, du sætter virkelig dig selv til skue, ikke? Jo, så kan man jo netop komme til at føle, ej, det var dumt. Altså, ja, og der ligger rigtigt, og det skal man slet ikke... Ombestemmer sig senere, ikke? Der er også mange, når jeg snakker med dem, siger, du er sådan en filosof, og sådan noget af det. Ja, det var fint noget, ikke? Du ved, du sørger meget mere end mig. Og det er jo lidt noget... Altså, jeg har forsket i filosofi, jeg har forsket og arbejdet med filosofi i mange år. Derfor ved jeg meget om filosofi. Men det er jo ikke sådan, at det er så udelukket for alle mulige andre mennesker. Nej, jeg forstår, men jeg vil hellere sidde ved siden af dig til et selskab end alle mulige andre. Det må jeg indrømme. Okay, Martin, skal vi prøve at filosofere? Fordi nu har vi jo talt om, hvad det er og sådan, men altså, kan vi gøre det? Vi kan jo godt tage dig som udgangspunkt. Hvor skal vi det? Ja, okay. Det bliver ømt. Ja. Nå, men altså, vi kan bare starte helt sådan naturligt. Du har jo taget fat i mig. Ja. Hvorfor gjorde du det? Fordi du er filosof. Fordi du havde den her sætning. Og okay, tidsmæssigt, så vi er jo i en genfødselsepisode her, aha, hvor jeg lige troede, vi skulle på pause. Ja. Og så sker der, altså hele, altså den her uge, der har ikke været noget, som, altså alt, hvad der var planlagt, det har været noget helt andet, ikke? Mm. Det har overrasket mig, sådan, ja, corona om igen, bare for mig lige specifikt, ikke? Fordi at jeg blev opsagt for et job, som jeg ikke havde forventet, at lige det i hvert fald ikke lige der. Ja, hvad har du spurgt om? Det jeg spurgte om, det var, hvorfor kontakter du mig? Ja, for at forløse hele verdenssituationen samtidig med mit lille... Altså, det er jo min naturlige tilgang til, når noget sker i mit liv, så tager jeg det faktisk ret hurtigt op. Og så tænkte du? Hvad tænkte jeg så? Og så tænkte du i forhold til mig? Jamen, altså, at kunne filosofere frem til... Okay, lad os tage noget konkret. Ja. Noget af det, som jeg har... og tænkt på efterfølgende. Jeg har kun sovet, 3 nætter siden, og alle nætter har jeg, vil lige sige, vågnet op og haft meget voldsomme drømme om arbejdet, vågnet op og følt, jeg var på arbejde. Altså, det sidder i mit system stadigvæk, så der er selvfølgelig en naturlig proces, men det lige sådan, skal ud eller have sin naturlige gang. Men et spørgsmål, jeg har til det, er, og jeg ved slet ikke, om det er noget, man kan stille i den her filosofiske samtale. Vi prøver. Vi prøver lykken. Vi må gerne undre os, det er for jer. Jeg undrer mig over, hvor meget man skal gå på kompromis med sig selv. Ja. Jeg kan næsten ikke sige ordet. Gå på kompromis med sig selv. Jeg ved, at det er en ting, jeg skal lære. Jeg nu kigger for eksempel på skobet og kan se det, fra bare min livserfaring, at jeg har noget at lære i forhold til at indgå i noget... jeg bliver rettet til, når jeg siger normalt. Jeg skal ikke sige normalt, jeg skal sige bæredygtigt, stabilt, integreret i samfundet. Mm. Ja. I noget, der passer ind i normerne mere, der har jeg meget at lære. Mm. Så når jeg får et arbejde, og jeg får at vide, det er sådan her, vi gør, så ved jeg ikke, hvor meget jeg skal holde fast i. Mm. Fordi... Det vil jeg jo gerne, men jeg kan godt mærke her på bagkant af det, eller retrospekt, der synes jeg bare, okay, jeg gjorde alt, og det var ikke godt nok. Det er også en slem følelse. Ja. Jamen altså, hvordan har du det egentlig med arbejde? Altså, hvad er arbejde for dig? Fordi det kunne jeg ikke godt tænke mig at vide, fordi du taler rigtig meget om, at du skal passe ind på en eller anden måde, ikke? At der er en måde, du er på, og der er en måde... Noget uden for dig er på, om det er et arbejdsliv, eller... En kultur. En kultur, eller en norm i samfundet, eller en eller anden stil. Mm. Og nu kan vi godt dykke lidt ned i det her med arbejde, for det ligger der jo tydeligvis på sinden, når du har ligget og drømt om det her 3 dage i træk. Jo. Så hvis vi nu
prøver at bruge det som et udgangspunkt at sige, der er meget mere i dig end det. Men hvordan forholder du dig? Hvad vil det sige at arbejde for dig? Hvad er det? Jamen det er at sætte sig selv i spil, og det er meget vigtigt. Mm. Så selve det arbejde, det har jeg kun positive ord om. Mm. Fordi det er også en del af, at du bliver en del af samfundet, at du bidrager og får lov til at bidrage, får lov til at udtrykke dig selv. Og det er jo så ikke sikkert, at du gør på en arbejdsplads. Så der er noget med at udtrykke sig selv. Ja. Ja, og så sagde du mere. At få lov til at bidrage, mm-hmm. at få lov til at gøre noget godt for andre mennesker. Ja. Ja, altså hvis man ikke arbejder, så tænker jeg mere, at man er sådan i dvale eller i bureau. Mm. Det har jeg jo ikke lyst til. Mm. En meget aktiv person. Mm. Altså bare for at drille dig lidt, men du har jo nu spurgt dig om arbejde, og måske mange, der vil sidde og se, at det første, man tænker på, det er ens løn. Nå, eksempel, ja. Ikke? Men ikke fordi, der er jo ikke noget galt i det, du sidder og siger, men det kan godt være, at der er mange andre, der vil sidde og sige, at det er sjovt, at du starter. Ja. Ikke? At være noget for andre, for eksempel. Ikke? Det er jo i virkeligheden, altså, det er jo så meget almenmenneskeligt. Måske fordi jeg tænker, at vi har behov for arbejde, tænker du ikke det? Altså mennesket har behov for arbejde. Altså det er jo i hvert fald en... Jo, vi er nok... Altså, så kan du arbejde selv eller sammen med andre? Eller hvad? Men begrebet arbejde har en lang historie. Ikke? Mm. Altså, og det er heller ikke et altså, helt begrebsgørende omkring, at det her at arbejde, det er jo noget, som har, altså, som har nogle bestemte optikker på, hvad det er, du bruger dit liv til. Så jeg tror også, at når det er, vi snakker arbejde på den måde, som du gør det, så fjerner du dig nok lidt væk fra... kan man sige, det er den der mere samfundsbaserede måde, vi går til det her arbejde på. Og så siger du, at det er godt at arbejde. Det er faktisk også meget sådan, det er bare sådan en dyd, ja. At arbejde, ikke? Altså jo. Set som noget dydigt, noget godt, og det er vigtigt at gøre det. Mm. Men jeg ser bare heller ikke, at du snakker om et lønarbejde. Det er ikke, jeg hører ikke dig tale om det på den måde, som om, at det er det, du karakteriserer som at være arbejde. Så allerede nu, ud fra det, du har fortalt mig, uh-huh. Så vil sige, at du sondrer imellem to forskellige ting, uh-huh. når du arbejder. Det, som er det lønbaserede, ej, det her. Det, som er det lønbaserede, mm-hmm. der, hvor du får dine penge fra, mm. Der, hvor der ligger nogle opgaver, som allerede er defineret. Altså, du skal ikke selv tænke det her. Vi har ansat dig til det her. Ikke? Allerede her er du lidt personligt selv i overensstemmelse med det, du gør. Jeg ved ikke, om du kan se det. Du sagde, jeg hørte kun én. Nej, hørte jeg ikke ordentligt efter måske. Nej. Du sagde, jeg sondrer imellem to, og så hørte jeg kun én. Nej, men du sondrer imellem det her med, at der er nogen udefra, der kommer. Der er ligesom et prædefineret arbejdsområde, ja, som du ligesom skal arbejde indenfor. Ikke? Mm. Og det andet, det er den måde, du selv beskriver det arbejde på. Aha. Når jeg spørger dig ind til, hvad forstår du ved at arbejde, så er det, du fortæller om det... Ej, var det interessant allerede. Det var bare et spørgsmål. Ej, var det spændende. Men det her, det har faktisk ikke rigtig noget at gøre med det arbejde, du laver. Nej. Så man kan sidde og sige, hvad er opgaven så her? Altså, jeg vil lige sige til lytterne, vi har jo slet ikke talt sammen før. Nej. Jeg synes bare, det er meget... Nå. Nej. Men her, men allerede det her med, at du faktisk begynder at åbne op for, hvad arbejde er. Og det er jo også, fordi du tillader dig at åbne op for dine værdier. Ja. Det er jo ikke kun tilfældet, at arbejde af lønmodtager job 8-4 hver dag. Og sådan. Det kunne da godt være nogen, der sagde. Ja. Og mente, at det var den måde, jeg tænker omkring det at arbejde på. Mm. Det er sådan, det er. Ja. Men det gør du ikke. Nej. Du tænker ikke på den her måde at arbejde. Og jeg hører dig mere trække hen imod, at det er noget, der har noget med dit liv at gøre. Ja, jeg kom til at sige det med udtrykket. Der kunne jeg godt selv høre. Ja, men altså, du kan jo ikke nødvendigvis udtrykke dig selv, for eksempel med et arbejde inden for det sociale arbejde, som jeg har haft, og som jeg skal have igen lige om lidt, regner jeg med, ikke? Ja. Så ved jeg godt, spørgsmål... at det er jo ikke det kreative, altså det er jo ikke sådan mit hjerte, der bliver udtrykt, eller... Måske er det også derfor, du har det her podcast. Ja, det er det. Og det føles så godt at være i gang igen. Ja, at det er der, du har brug for at få åbnet op, ikke? Fordi... Jo. At der sker jo så også en form for dualisme, en splittelse, altså mellem, hvad arbejde er, og hvordan du opfatter, hvad arbejde er. Men kan vi så gå videre, fordi du vil godt styre jo, det er bare mig, der er nysgerrig. Nej, men det er jo ikke sådan, at jeg skal være styrende. Nej. Det er faktisk rigtig vigtigt, fordi hvis du støder på et eller andet her,
som du har brug for at sige, så er det bare om at sætte ord. Okay, men så over til det med, hvor meget man skal indrette sig efter. Ja. Hvordan det er. Mm. Jeg har jo ikke lyst til at bare forblive, hvor jeg er. Kan du følge mig? Jeg har på en rejse, jeg vil gerne udvikle mig, så når jeg kommer ind på et nyt arbejde, så vil jeg gerne imødegå alt, hvad der er der. Ja. Jeg er også ret sikker på, at du godt kan. Nu ved jeg ikke lige præcis, hvad det er for en form for arbejde, du kunne tænke dig, eller sådan noget. Men det er ikke umuligt. Der er mange af os, der tænker, at det kan ikke lade sig gøre, og applicere, eller bruge hele mig selv igennem mit arbejde, fordi jeg er for kreativ, eller jeg er for udtryksfuld, eller... du sagde også for eksempel, da du mødte mig, du er filosof, men laver du også musik? Ja, det gør jeg også, ikke? Altså, jeg er meget bred i min... Altså, det er fordi, sådan er jeg som menneske. Altså, det er fordi, jeg selv bliver pinlig over ikke at have fundet ud af det, inden du kommer. Det er mere det. Nå, okay. Bevares. Altså, det er ligegyldigt. Men det, der er i det, det er jo bare, altså, at det er vigtigt, tror jeg, at komplementere et arbejde, man har med de værdier og de ting, man selv står for. Og det kan man jo altid sige, det kan jeg måske ikke gøre i større eller mindre grad. Ja, men hvordan gør du det? Og er du bevidst om, hvordan du gør det? Fordi nu beskriver du det her job, og nu jeg kender slet ikke den situation, du har været. Nej, men det der er interessant, jo, det er, at filosofien det er nedunder. Og det er det, jeg helst vil tale om lige nu, for at åbne det op for flest mulige. Og hvor de andre ting, netop hvad det er for en job, og når jeg også spørger til det her, så er det ret konkret, hvor meget skal jeg gå på kompromis med mig selv, hvor meget skal jeg gå ind i det. Altså, det er egentlig ret konkret, men er der ikke noget nedunder, som afgør det? Nej. Jo, men altså både og, ikke? Altså, fordi jeg, altså, nu bruger vi rimelig kort tid på det her, men der ligger jo rigtig meget omkring din opfattelse af, hvad det vil sige at arbejde, okay, hvad det er. Okay. Der er meget mere i det. Og jeg tænker, det har jeg forstået nu. Ja, jo, men altså, fordi det, som der er det interessante her, det er jo splittelsen imellem det job, du havde, og den måde, du definerer det på. Så der er, stadigvæk langt derhen. Du siger også selv, det gjorde du i hvert fald lige før, at du skal tilbage i nogenlunde det samme arbejde igen. Ja. Og det tyder jo så lidt på, at du i hvert fald ikke har tænkt dig at overføre noget fra den anden sfære af. At det er, du laver nærmest en adskillelse af de her to ting. Hvor du så siger, at det her, det er det arbejde, jeg laver her, og hvad jeg laver for eksempel med mit podcast, det er en anden form for arbejde. Ja. Ikke? Jo. Men spørgsmålet er, om de to ting ikke i virkeligheden er det samme. Men at du har lavet en adskillelse i dig, fordi du måske har en forventning om, at meget af det her, det kan ikke lade sig gøre ude i den arbejdsrolle, som der er, eller i den type job, som du tænker det i. Og der vil altid være nogle rammer i et arbejdsliv. Altid. Der vil altid være en bestemt måde, de opfatter dig. Det her, det er altså de primære opgaver, du skal løse på den her arbejdsplads. Men de har jo ikke haft fat i dig som menneske, vel? Og det er måske der, hvor man kan sidde og sige, jamen, mange vil sige, skal jeg så skifte job? Skal jeg finde noget helt andet? Skal jeg bryde ud som professionel podcaster? Er det det? Og leve mit liv er slik saltet på en sten, og sådan være virkelig sådan starving artist. Præcis. Altså, og gå den hårde vej, ikke? Men der er det, jeg tænker, der kommer man meget hurtigt til det konkrete, hvor at man har måske mere at gøre i filosofien, før at man føler sig klar til at svare på de spørgsmål. Ja, og det er det, altså du hopper meget hurtigt. Ikke? Ja. Altså nu ved jeg også godt, du gør det for dine lytter, men det skal man også tage med, når vi lytter, når man sidder og lytter til det her. Jamen, jeg er helt med på, altså, at det er forceret det her, fordi der er noget, hvor man kan sidde og sige, jeg kunne godt, nu har vi jo en tredje part, der sidder og lytter på, selvom vedkommende, eller han, hun ikke er til stede, hende, eller for den sags skyld. Ikke er til stede, så er det stadigvæk en samtale, som er på en måde konstrueret. Jo. Og det betyder så også, at vi hopper mange gange. Og det problemet med erkendelser, det er, at de undfinder sig altså ikke altid, når det er, vi jeg gerne synes, vil have det. Jeg synes lige, at vi gik faktisk det gjorde meget hurtigt. Jo, men det gjorde du, og det gjorde du også, og det gjorde du, fordi at der var et perspektivskifte. Ikke? Altså, du fik lov til at kigge på, hvordan du selv definerer noget, og hvordan et arbejde er defineret som noget ude for dig. Og den sondring, det kan man sige, det er starten. Altså det er jo der, hvor man kan sidde og sige, gud ja, jeg kan da godt se, at den måde, jeg opfatter det her på, er anderledes, end hvad måske en anden gældsperson har opfattet det her job, som at være, jeg lægger nogle andre værdier ind i det arbejde. Når folk så spørger mig om sådan meget konkrete ting, skal jeg så beslutte at lægge det hele om? Og hvordan går du så til dem som filosof? Altså...
Hvad stiller du så for nogle spørgsmål, som skal lede hen til nogle svar på det konkrete? Det kommer an på, hvor meget de har brug for, at jeg blander mig. Det er jo ikke altid, man har brug for så meget. Det er meget individuelt. Du kan bare selv sidde og snakke, eller hvad? Nej, men nogen har rigtig meget brug for netop at sætte ord på, hvad er det, der så i virkeligheden, altså nu spurgte vi, hvad arbejde er, men vi er jo ikke kommet ind på, hvad det værdifulde ved dit arbejde er. Mm. Altså, så får du nok et andet perspektiv på det her, fordi det, som folk godt tager med hjem, det er jo nogle af de ting, de selv får sat ord på. Mm. Det er ikke nogle af de ting, jeg siger til dem. Men det er rigtig, rigtig vigtigt, at der netop bliver plads til at kunne prøve at sætte ord på nogle af de her ting. Ikke? Når man i dit eksempelvis, hvor det fylder så meget, som det gør lige nu, at der er mange ting i det her. Der er også svigt, for eksempel. Ikke? Jo, altså, jeg føler, jeg svigter også. Ja, og det er også en af de ting, der ligger også en marginalisering fra samfundet udenfor, at nu er du lige pludselig ikke en del af det arbejdende fællesskab. Ikke? Så der kommer alle de her ting kommer på spil, og det sker sådan instantant, og det er derfor, det er så voldsomt. Når du fortæller, at du ligger og drømmer om de her ting, at du er på arbejde og alle de her ting, jamen, så er det fordi, mener jeg, at du i virkeligheden er ved at bearbejde det, som du er. Du er blevet adskilt fra nu. Ved du hvad, i nat, der drømte jeg, at jeg tog på arbejde og satte ud til en borger et møde, jeg havde i kalenderen, selvom jeg ikke måtte. Og jeg drømte, at jeg var stoppet, men jeg gjorde det alligevel, fordi jeg ville det så gerne. Jeg tænkte i drømmen, jeg gør det, selvom det er gratis. Og så havde jeg alligevel et dårligt samvittighed over at have gjort det, fordi jeg måtte jo egentlig ikke. Det fortæller noget om, at der er nogle normer for, hvordan du opfatter det at gå på arbejde. Og der er noget, som er dine indre værdier, som du i virkeligheden gerne vil sætte i spil. Ja. Du vil gerne lade dem komme til udtryk. Og det er faktisk egentlig det arbejde, du allerhelst vil lave. Men du er faktisk i tvivl om, du må det, ikke? Ja. Så der, er også, så der ligger også et eller andet, er det egentlig i orden, at jeg er mig selv? Mm. Må jeg godt være det? Må jeg godt tage ud til den her borger og snakke med vedkommende? Mm. Og så selvom du i virkeligheden mener, at det er måske det mest værdifulde, du overhovedet kunne give i det her arbejde, så er du stadig i tvivl om, du må. Ja. Og den sondring, den kommer et sted fra. Den taler fra nogle normer om, hvordan det er forventet adfærd fra din side af. Mm. For en professionel rolle. Og den anden, det er en mere eksistentiel, livsmæssig, det her det er mig. Og det vil du gerne have ind i hinanden. Det er ikke alle job, det kan lade sig gøre i, blandt de her to ting. Men det er heller ikke, altså det er heller ikke sådan, at det nødvendige skal holdes adskilt fra hinanden. Jamen, det er nogle af de dygtigste medarbejdere, uanset næsten, hvad de laver. Det er jo dem, der igennem deres arbejde af sig selv. Ikke? Mm. Altså, der er mange af de værdier, som du står for. Mange af de værdier, som du står for, er jo altså, nærmest sådan universelle, almen menneskelige, gode værdier. Mm. Der er ikke noget af det her arbejde. Måske vil jeg faktisk sige, det er lige flot nok. Hvorfor drille dig lidt, ikke? Ja. Fordi altså, der er måske mange, der siger, jamen prøv at høre her, altså. Jeg gør rent på en skole, ikke? Altså for 7 søren. Altså det er mit arbejde, ikke? Ja. Altså der ligger ikke mere i det end det, og det som du sidder og snakker om her med at hjælpe andre mennesker, sådan noget, det lyder lige godt nok flot nok. Det er en kæmpe hjælp, hvis du gør rent for nogen. Lige især præcis. Mig, hvis du gør rent for mig. Det er en kæmpe hjælp. Men det er bare ikke den opfattelse, du har af det selv. Nej. Du har en meget romantisk. Nej, det ved jeg nok ikke. Jeg synes, det er nogle ret flotte værdier, du har. Mm-hmm. Altså forstået på, at de er flotte, men det kan måske også være nogle værdier, som kan være svære selv at leve op til. Mm-hmm. Ikke? Altså, i hvert fald i et professionelt sammenhæng, hvor det er, at man kan så sige, jamen, professionelt, der vil der være nogen, der siger til dig, hvad det er, du skal. Det her, det er forventet af dig. Og så skal du ikke mere end det. Og så er det netop der. Ja. Okay, vi forventer det her. Ja. Så spørger man dig ind i sig selv. Kan jeg forhandle med det? Du ved, kan jeg få lov at gøre mig selv en lille smule? Ja. Kan jeg få nogle opgaver, som jeg også synes er mere spændende, end kun det, jeg skal? Det vil jeg jo sige. Det kan blive svært, fordi i starten især, ikke, der er man jo også nødt til at prøve at leve op til det, der nu bliver forventet af dig. Jamen, så nu
hvis vi nu prøver at se lidt væk frem det forventninger, men det er virkelig også bare at lære et fag at kende. Fuldstændig. Ikke? Altså, fuldstændig. At det her er opgaven. Altså, det, ja, men der er også noget, du skal lære omkring det. Ikke? Altså, der er måske nogle rutiner, eller bestemt. Et eller andet den stil. Mm. Men altså, det har sådan en eller anden læringskurve. Ikke? Den følger du, og når du ligesom har styr på det, så er det, der er plads til alt muligt andet. Ja, det sagde de også til fyringssamtalen. Ja, det tænkte jeg nok, det gjorde. Det, du siger der. Ja. Det sagde de faktisk. Ja, ja, ja. Men problemet er bare, at det kan du bare ikke bruge til særlig meget. Nej, når det er for sent. Nej, men man kan så sige, ja, nu er det for sent. Spørgsmålet om det var, om det egentlig var for sent. Spørgsmålet om det her, altså var det rigtige arbejde til dig? Så har jeg et spørgsmål til dig, filosof. Mm. Er din filosofi, går den også ind og taler om, hvordan vi skaber vores liv? Altså, ja. Hvad er årsagen til de hændelser, der sker i et menneskeliv? Ja, men det handler meget om, hvad det er, du skaber. Okay. I virkeligheden er det, altså det er måske det, der er det vigtigste. Det er faktisk, ja, det vigtigste omkring at filosofere, det er, at man skal huske, at det er noget kreativt, det er noget skabende. Okay. Du ligesom, når du filosoferer med nogle af de ting, så er du med til at skabe, hvad det er for nogle ting, du gerne vil fremadrettet. Ligesom, jamen, hvis du for eksempel ændrer dine værdier til noget andet. Ja. Lad os nu sige, nu tog vi det her med jobbet, hvis du nu ændrer dine værdier. Ja. Til hvad det er, du opfatter som at være arbejde, så vil du nok gå til det på en anden måde. Men er det kun der, du mener, at det er skabende? Der er ikke noget magisk i det, eller hvad? Nej, jeg mener ikke, der er decideret magi i det. Det tror jeg ikke på den måde. Men jeg tror, at der er noget kreativt i det, forstået på en måde, som at der er en stor del omkring det her filosofier, som retter sig ud mod, hvad vi ikke ved, hvad er. En form for uvished, som ligger ude foran os. Så det potentiale der, man kan nå? Ja, men måske også, altså netop det her, når du så sander nogle af de her ting. Ja. Jeg skulle sige, du står faktisk i en situation lige nu, hvor man kan sige, nu har du så ikke noget arbejde, men problemet, som du har i talesat her, det er der stadigvæk. Så kunne man være lidt drilsk og sige, hvad du så gør ved det? Ikke? Fordi du har jo ikke gjort noget ved problemet endnu. Altså det, du finder et nyt arbejde, så det er jo ikke ens betydende med, at du ændrer noget som helst. Vel? Så der skal ligesom ske en kreativ, du er nødt til simpelthen at være lidt mere kreativ, hvordan er det i virkeligheden, jeg opfatter tingene, og er det en reelt god måde for mig at gøre det her på? Og i den her proces, der kan det godt være, at du skal lave om på nogle af dine værdier, men det kræver, at du sådan er i stand til kreativt at kunne omlægge ting ind i dig selv. Altså, det kan godt være, jeg tror faktisk, at det her podcast er et meget godt eksempel på det faktisk. Det er en måde, hvorpå du selv kreativt giver dig selv lov til at få lov til at leve dine værdier. Det er ligesom at være hjemme, det her. Det er ligesom, nu er mig igen. Ja, det er præcis. Det er bare mig, det her. Ja. Men, og det er jo den, du kan sige, det er også derfor, du har lavet en adskillelse mellem mit job ved siden af, og det du gør her. Mm. Det som jeg prøver at drille dig lidt med, det er, hvis det er, at du skal ændre, hvis du skal til at filosofere lidt anderledes, så du skal til at skabe et liv, du gerne vil have. Men fordi det hele handler om at ændre, også mit spørgsmål handler også om, hvor meget skal jeg ændre mig i relation til et arbejde og en arbejdsplads. Yes. Og spørgsmålet er, og du spørger så. Jeg siger så, hvad er det for nogle værdier, du gerne vil ændre på? Fordi der er tydeligvis en forskel på, hvordan arbejde er i form for lønmodtager i det her job, og hvordan du opfatter, hvad arbejdslivet er. Okay. Så du skal ligesom arbejde noget mere med, hvad er det i virkeligheden arbejde er for dig. Fordi din værdisætning omkring de her er meget medmenneskelige. Så det handler om at passe på andre og være noget for andre. Så alle de her gode ting, som du sidder og siger. Men stemmer de overens med et arbejdsliv? Ja, eller hvor er det, du bare skal udføre den her opgave. Er det i virkeligheden, fordi det er nogle livsfilosofier, som du snakker om, at det er nogle grundlæggende eksistentielle værdier, som har betydning for, at du kan være det menneske, du er. Og når vi snakker om nogle af de her ting, så har vi det oftest med, at vi blander vores værdier sammen. Vil vi gerne overføre værdierne til noget andet, og sidde og sige, gid, at det var dem, der passede til det. Det er bare ikke altid muligt at gøre det. I en vis grad kan det lade sig gøre, men det kræver, at du modificerer dine værdisætninger, så de passer til virkeligheden. Og når man gør det, er det så bare, fordi det er svært at ændre sig i det hele taget? Det er svært at lave noget om? Det er sindssygt svært at lave noget om. Altså, det bliver jeg bare nødt til at sige. Også fordi mange af de her ting er jo, altså, de er jo tavse. Og de har rødder, dybe rødder. Ja, de går langt tilbage, at du har brugt mange år på at lave dem. Ikke? Ja. Altså, på at udvikle dem. Og det skal du ikke glemme. Det har været en meget, meget lang kreativ proces for dig, at kunne sidde og sætte ord på de her værdisætninger. Men ser du det ikke som om, at mennesket har så en,
en fast kerne, eller noget, man sådan ikke kan rokke ved, noget, du ikke kan rykke op ved rodet, hvis du beslutter, at nu skal du ligesom prøve at ændre dit værdisæt. Men så forandring i sig selv er utrolig svært at forstå, ikke? Altså, det er et grundlæggende filosofisk problem, ja. Jeg tror ikke, vi er helt enige om det endnu, vel? Heller ikke filosoferne, så det, man har bevæget sig ud i, det er jo, forandring i det hele taget er for noget, ikke? Og forandring, det er ikke noget, hvor man kan sidde og sige, altså, er det noget, vi oplever temporært? Altså sådan, ser vi forandring sådan i glimt undervejs, eller er det flydende? Altså, hvordan kan vi overhovedet forholde os til, er det kausalt? Mm. Er det noget, der sker, fordi at nu, bum, så skete der en eller anden ting, der påvirkede os, og nu gør jeg så noget andet, ikke? Der er mange måder at se på forandring. Der kan man nørde med, var det fordi, jeg fik tanken om, at jeg skulle klasse mit hæfte ned i bordet? Mm. Eller, altså, hvor startede det, der lige skete der? Lige præcis. Mm. Forandring i sig selv i forhold til et arbejde er en ting, men også at kunne forandre sig, at kunne lave om på sig selv. Altså, ja, det kan du givetvis til en vis grad, men altså, hvis du skal lave radikale ændringer på dig selv, så bliver det rigtig, rigtig svært, ikke? Fordi der er nok, som du også sidder og siger, er der ikke en eller anden grundsubstans, er der ikke et eller andet, som jeg barberer mig ned til, så er det nok det, jeg står for. Altså, det er nødt til at sige, det er et grundlæggende filosofisk problem, det her. Okay. Altså, om vi overhovedet har en sjæl, eller en bevidsthed på den måde, eller om vi bare er kødrobotter, der har været rundt og støder ind i hinanden, ikke? Hvad er dit filosofiske rationale, om vi har en sjæl? Altså det tror jeg stadigvæk, jeg arbejder med, og jeg synes, vi har, men der er da i hvert fald nogle ting, jeg vil sige omkring mit eget bevidsthedsliv, som synes at være givet for mig på en måde, der er ret anderledes end alt muligt andet her. Jeg har helt vildt lyst til, at du lige uddyber dit bevidsthedsliv. Har vi tid? Jamen, nu har vi gået ud af det her eksempel med mig, ikke? Og nu går vi lige over til dig, og så har vi dit horoskop tilbage, og du skal trække et kort, så det har vi tid til. Ja, altså... eller hvad mindre. Jeg ved ikke, hvor langt svaret er jo. Men. Ja, nej, men det er også det der med bevidsthed, hvor der er jo et eller andet omkring det her med bevidsthed og med selvbevidsthed, og det er at være bevidst, og har man overhovedet en sjæl eller et eller andet. Og nu glemte jeg, hvad spørgsmålet var. Jamen, det var fordi, du brugte udtrykket af mit bevidsthedsliv. Ja. Jamen, det er jo nok fordi, den måde, tænker vi særlig meget over, hvad bevidsthedsliv er i vores dagligdag. Det tror jeg ikke, vi gør. Men der er alligevel stadigvæk mange, som jeg siger, karakteristika af vores bevidsthed, som er sådan, der er noget, der hedder tanker. Mm. Altså, der er også noget, der hedder forestillinger omkring et eller andet. Du brugte også selv ordet fantasi på et tidspunkt, ikke? Altså, det vi kan forestille os noget. Ja. Vi har hukommelse. Og hvor hører bevidstheden henne i det her? Og jeg tror, at mange af de forskellige karakteristika, der er omkring vores måde at tænke og filosofere og så videre, det er ligesom holdt sammen af noget. Altså, vi kan sondre imellem tingene. Det sker i bevidstheden. Ja, vi er nødt til at have, en eller anden form for selvbevidsthed for at kunne navigere imellem det. Ellers så vil det ikke være muligt for os at træde ud af det og kigge på det eller lade som om eller en eller anden. Så der er nogle egenskaber omkring bevidstheden, som gør, at det kan holde sammen på mange af de her ting. Vi snakker også om det sådan bevidsthedsstrøm, ikke? Altså som om det er ting, der kommer til os igennem noget, kvæg et eller andet. Og jeg skal ikke gøre mig til, jeg har ikke skrevet hverken nogen artikler eller noget som helst omkring, hvordan jeg opfatter, hvad bevidstheden er, andet end at det, som jeg ser det som at være, det er jo sådan, at der er noget, der er givet for mig. Altså, der er et eller andet mig. Det er ikke mit navn. Okay. Det kan være, det er bare sådan et noget, der definerer mig over tid. Lad sig komme til udtryk, som ændrer sig. Faktisk skal det både være noget, der jeg bliver til i forhold til andre. Men der er stadigvæk noget, som er mit. Altså, det kan være mine erfaringer, eller det kan være de ting, jeg har oplevet, eller sådan noget. Og det indgår i min måde at sondre imellem de forskellige måder, min hjerne og min hukommelse, mine forestillingsevner fungerer. Vi har altså, hvad skal jeg sige, jeg tror, vores bevidsthed er mere kreativ, end vi nok i virkeligheden anlægger den for at være. Om du er kreativ, mener du skabende? Ja, meget mere. Meget mere, og det er måske nok det, der er mest karakteristisk ved den, det er, at den er med til at holde sammen på,
på tanker og overbevisninger og forestillinger og hukommelse og alt muligt andet, og prøver i virkeligheden på at, at strukturere, give os muligheden for at strukturere, hvordan vi sætter tingene sammen, hvordan vi sætter tanker og idéer sammen til noget, der giver mening for os. Det er noget, der er opereret af dig, og det må så være den given bevidstheds måde at agere på. Right. Træner du din bevidsthed? Ved at filosofere, ja. Eller højeste grad. Ja, klart. Helt sikkert. Klart. Det gør jeg hele tiden. Jeg vil faktisk sige, at en af de måder at træne sin bevidsthed på, tror jeg, i en meget større grad, det er at filosofere meget mere. Og man kan jo bare gå i gang. Også derhjemme. Men altså, du bliver ikke bekymret for det her, jeg også kom til at sige med overtænkning. Altså. Jamen, jeg tror det er derfor, at man, altså, jeg tror også, det er derfor, at man godt kan opleve, at man har brug for hjælp til det. Ja. Altså, det er ikke, altså. Det er på en eller anden måde, der er noget, der ligger helt naturligt for os, men det er også noget, som vi måske er vant til kun at gøre for os selv. Og der, hvor hjælpen ligger, det er, når vi tør åbne op for det her, og vi tør at prøve at bevæge os derud, hvor vi ikke har været før med vores måde at tænke på. Ja, så man kan sidde og sige, at der er et eller andet potentiale der, som vi ikke har fået tabet nok ind i. Ja, når jeg spørger, så er det også sådan ud fra en meditationstankegang om, at du skal virkelig ikke tro på alle dine tanker. Ja. Så det her, det er noget andet, det er en mere bevidst analyse. Jo, man kan så sige, ja, og man kan også så sige, altså, gennem idéhistorien og filosofien, så har vi jo alle sammen været klar over, at altså, den største bedrager af det her, det kan jo være os selv, ikke? Mm-hmm. Ja, så. Hvordan? Jo, men det kan jo være, at det hele er bare noget, du render rundt og forestiller dig. Ikke? Så hvordan adskiller vi tingene? Mm. Altså, er det sådan, at fordi du sidder og siger, at værdien er sådan og sådan her for mig, er det så sandt? Overhovedet ikke. Nej, er det det? At, ja, det er et kæmpe problem, personligt problem her, ja. Det der. Ja. Men og det, man kan så sige, det tror jeg, vi alle sammen på en eller anden måde ligger og bokser med. Ja, at der kan være meget, fejl. Meget. Vi kan tage fuldstændig fejl, og samtidig er vi nødt til at stå for noget. Lige præcis, og det skal du både i forhold til andre mennesker, men skal i høj grad også i forhold til dig selv. Mm. Så man kan så sige, at vi på en eller anden måde altid kastet ud i at skulle holde os i en eller anden form for løbende, filosoferende dialog med os selv. Hvad er sandt? Hvad er falsk? Hvad er rigtigt? Hvad er forkert? Yeah. Hvad er smukt? Hvad er grimt? Altså, alle de her ting. Er der noget rigtigt og forkert? Er der noget smukt og grimt, eller er det bare noget, jeg har lært? Ja, hvor kommer det fra? Ja. Hvem har fortalt mig, at det her er smukt? Hvis jeg nu forholder mig til det her, wow, den her sten, krystaller, det gør her, ikke? Altså, er den smuk, og hvilken værdi er den har for mig? Altså, det krystallerne, hvordan den ser ud, eller hvad er det for noget? Ja. Altså, hele den stillingstagen til ting, det har egentlig, altså, er i sin kerne, eller sin natur egentlig, at filosofere over noget helt fundamentalt. Men springet derfra, så ind i dig, til at sidde og sige, det er faktisk sådan her, jeg har det med den her sten. Aha, aha. Det er sådan, jeg har med den. Nu ved jeg, hvordan jeg har det. Mm. Det er okay. Mm. Altså, jeg ved også godt, at den er alt muligt andet for andre. Mm. Men det er det her, jeg ligger i den. For mig. Og kunne stå på mål for det der. Mm. Og det kan også godt være, at du må revidere dine ting. Det kan godt være, du bliver klogere omkring stenen. Ja, forhåbentlig. Sten, men det er jo også det, når der så sker sådan nogle livsskift her, og ting, man ikke havde regne med, og jeg ude af ens kontrol, med mindre, at det er noget, jeg på en eller anden måde har skabt ubevidst, ikke? Den holder jeg åben. Mm. Så er der jo en masse revision og ting, som jeg lige for et par dage siden opfattede på en måde. Her går det godt. Mm. Jeg er virkelig glad for mit arbejde. Mm. Jeg håber, jeg skal have det i mange år. Det er jeg nødt til at se på en anden måde nu. Yeah. Og så kommer der nogle nye tanker til mig. Nå ja, måske jeg alligevel ikke helt var en del af det. Eller sådan. Altså, men jeg så det ikke lige før. Nej, jeg tror, altså, jeg tror, man er nødt til at skulle forholde sig til, at det er en større del, altså at det har en større indflydelse på dit liv, end du måske umiddelbart tillægger den, men jeg synes, at du er ret filosoferende i dit program, ikke? Ja. Du er ret filosoferende med det, du gerne vil med det her. Og jeg tror også, at der ligger noget rigtig værdifuldt i de her podcaster, i de her samtaler for dig. Jeg tror også, der ligger noget, en radikal spørgen ind til noget, som du har faktisk brug for at undre dig over. Det har du så ret i. Ja, ja. Og det tror jeg er... Jeg synes, det var også derfor, da du skrev til mig, at selvfølgelig skal vi da det. Selvfølgelig skal vi snakke sammen, fordi det er så sindssygt vigtigt, at det her det bliver åbnet op. Altså, at det ikke er noget, der bliver lagt skjul på. Og der er en form for...
der er en form for berøringsangst omkring det her med filosofiet. Men nødt til at sige, ja, det er ikke alle, ja, der er lige så modige som dig, nej, der tør at åbne op og lægge sine ting ud og prøve at fortælle om de ting, man synes, der er svære. Og faktisk synliggøre over for andre mennesker, hvad det er, man står for som menneske, og tør vise det frem. Og det er jo nogle af de ting, man gør, når det er, man åbner op for den måde, man opfatter verden på, og den måde, man opfatter værdier, og hvad der er rigtig og forkert for en. Når de bliver åbnet op, så sætter du dig selv til skue sådan helt nøgen. Ikke? Har du nogle gode spørgsmål, vi kunne give til lytterne? Altså, for eksempel spørgsmålet, hvad betragter du som rigtig og forkert? Er det noget? Kan man komme nogen vegne med det? Eller hvad for nogle spørgsmål kan man åbne op for den her proces i sig selv? Jeg tror, at det der med at finde ud af, hvad der er væsentligt for en. Ja. Altså det tror jeg er ret centralt at holde for øje. Hvad er det virkelig, der er rigtig væsentligt for dig? Fordi nu tog vi fat i det her med jobbet. Det kunne have været hvad som helst andet. Men det var det, der lå der på sinde lige her nu. Det tror jeg, altså på alle tidspunkter i livet, så går vi igennem et eller andet. Og det fylder altså noget. Jeg plejer gerne at beskrive, at det, du filosoferer med, det har på en eller anden måde noget tyngde i dit liv. Mm. Det fylder. Ja. Altså det vejer noget. Det jo. Er noget. Mm. Det er ikke sådan, det er en lidt underlig måde at beskrive det på, men det er fordi, vi afstemmer også den måde, vi filosoferer på med vores følelser. Ja. Og det glemmer man tit. Altså sådan også i det historiske filosofien, som man har haft gjort nærmest en dyd ud af, fornuften, det er kun den, vi skal bruge, ikke? Men på, altså, vi er følende mennesker, ikke? Det er en illusion. Følelserne er her jo, ikke? Altså, og jo. Vi måske heller ikke sidde dem overhørig. Og hvor meget fornuft, der ikke er lavet, fordi man havde en følelse af, at det var det her, der var det rigtige. Ja, altså, man kan så sige, også det her med, at vi intuitivt måske bliver trukket nogle steder hen, hvor der er noget, der er mere væsentligt for os end noget andet. Nogle gange, man kan så sige, hvad er spørgsmålet om, hvad der er væsentligt for dig nu? Det kan være en måde at sidde og sige og starte på, fordi det er ofte så at sige, hvis man siger, det ved jeg ikke, så har du allerede noget at arbejde med, ikke? Ja, det vil sige. Jamen, hvis du siger, det ved jeg ikke, så siger du også, jeg ved ikke, hvad der er væsentligt for mig. Og så skal man du så blive ked af det? Nej, jamen det kan godt være, at der er en følelsesmæssig reaktion på det. Det er der mange gange. Jo. Der ligger meget akkumuleret frustration. Det kan jeg jo mærke, når jeg samtaler med folk. Det er jo, at når de så sidder og siger, det ved jeg ikke, så er der enormt meget sorg forbundet med det. Yeah. Fordi det er som om, at der er noget galt med en, hvis der man ikke kan svare på det. Ja. Der ligger rigtig mange følelser sådan pakket ind i de her ting. En stor, meget, meget stor forventning til, at jeg ved, hvad det er, der er galt med mig selv. Det bliver man nødt til at være mere undersøgende omkring, end det man er. Og det kan det her filosofi faktisk hjælpe dig med, fordi at det ikke kun er et fornuftsmæssigt, verden hænger sådan og sådan sammen, her har vi etik og moral, og du gør rigtig forkert, og bum, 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 bum. Men at det opstår i nogle følelsesmæssige reaktioner på noget. Yeah. Og nogle gange, altså, jeg kunne også have en spørgsmål til dig, så kunne vi spørge sådan, hvad er væsentligt for dig nu? Altså, jeg kommer med det samme til at tænke, at det er altid vigtigt for mig, at mit liv giver mening. Men det, vi ved ikke, om det er svaret på nu. Men det er et spørgsmål, om det gør det. Ja, at det, jeg foretager mig, giver mening. Og hvis jeg så får penge for det, så er det okay, at det ikke giver 10.000% mening hele tiden. Ja. Men ellers, hvis jeg gør det frivilligt, så skal det give 100% mening. Og hvad er det, når noget giver mening for dig? Mm. Du siger, når mit liv giver mening. Ja. Hvad er det, som mening er for dig? Det er rigtigt. Rigtig, rigtig, jeg bruger meget det ord. Rigtig meget. Altså, det er virkelig et værdiladet begreb, mening, ikke? Altså, det er det. Jamen, det er meget, meget, meget meningsskabende. Altså, meget. Har du ikke lyst til at komme sådan hver uge eller et eller andet? Og boste mig i mine ord. Det er simpelthen så godt. Men det er meget, altså, du bruger meget det her med mening. Ja, men det gør jeg. Hvad ligger der i det? Mm, jamen, ja. Og det er det ikke følelsesmæssigt, at jeg ligesom synes, kan du give mig nogle ledetråd? Jeg ved ikke, hvad jeg kan svare på det. Hvordan jeg kan udtrykke det. Jamen, jeg tror, du gjorde det rigtig meget gennem dine værdier. At det her med at være til for andre. Ikke? At hjælpe andre mennesker, for eksempel. Du brugte dine værdisætninger, som du brugte omkring det her med arbejde. Mm. Det er ikke fuldt ud, det du mener med mening. Men der er måske et eller andet, vi kan hente derfra. Ikke? Altså, fordi man kan også se på det modsatte, hvis man er i tvivl om, hvad et ord betyder. Hvad er det meningsløst, ikke?
Min næste lyst er, at jeg bare skal gøre et eller andet, uden at jeg selv overhovedet har mit hjerte investeret i det. Man kan også se det som med. Mening er, at der ikke er nogen mening. Og der kan jeg ikke finde mening i. Kan man sige sådan? Jamen, hvorfor ikke? Er der? Altså, du siger okay, der er mening. Jeg har svaret. Ja. Og det er, fordi jeg lige tænker sådan på de forskellige frivillige ting, jeg er med i. Ja. Fordi der er jo opgaver, som er kedelige, og ikke på den måde noget, som opfylder mig personligt. Men det, der giver mening ved det, er de menneskelige forbindelser. Når jeg har connection fra mit hjerte, ikke fra en facade, eller hun er referenten, men fra virkelig mandet, hvem jeg er, til et andet menneske. Mm. Der finder jeg mening, når jeg får mulighed for at forbinde mig til andre mennesker personligt. Ja. Som den, de er, som den, jeg er. Ja. Det giver mening for mig. Og det lyder som om, at den særlige forbindelse, der er, det er sådan en form for sådan ufiltreret. Ja. Altså, det er sådan ret. En ren, hvilket er meget sådan. Du har ret, du kan sige alt det her. Altså, det er på den måde. Mm. Frem for, hvor noget arbejdsmæssigt kan være sådan, det siger du ikke, du ved, så hvis du vil penge. Så er det her et ord, det er mod reglerne. Det er mod reglerne, mand. Det gør det må ikke. Du slet ikke i det arbejde, du har. Det er meget farligt. Du bliver halshugget. Ja, der er noget angst der. Skal ikke snakke om mennesker her? Det. Der kan være mulige ting. Pak det væk. Ja, væk med det, følelsen. Ja. Men så det er personligt, der. Jo, men der ligger i hvert fald noget omkring din måde at omgås med mening på, ja, som har noget at gøre med andre mennesker. Mm, ja, for det har noget, der har at gøre med noget, en relation. Ja, en ligeværdig faktisk. Ja. Fordi jeg synes faktisk, det der med kun at kunne være der for andre, det er meget svært. Der skal på en eller anden måde være noget. Men du skal jo også være noget for dig selv. Ja. Altså, så kan du vel heller ikke i princippet kunne være der for andre. Det er det. Ej, den kunne vi altså godt køre længere ud. Kan jeg godt det mærke. Tror jeg helt den er sikkert. Meget stor, den der mening. Jeg har faktisk altid, når jeg siger det, også her i programmet, svært ved at sekundere det, svært ved at udvide, hvad jeg... Mm. Jeg siger bare mening, punktum. Ja, og der er jo mange filosofer, der ikke mener, at der er nogen mening i tilværelsen. Ja. Punktum. Og så kan man så sige, hvordan kan det være? Men det er fordi, de fleste mener, at det er sådan en menneskelig opgave, der i virkeligheden ligger i, at mennesker er født til at skulle skabe mening for sig selv. Ikke? Ja. Den er ikke givet til en. Nej, men så ender vi stadig på det samme, at mening er nødvendigt. Så det uanset, om den var der fra starten, eller den du selv skaber. Ja, man kan så sige, at den kan sådan set godt være fuldstændig meningsløs. Og stadigvæk give mening, ikke? Altså, der er for eksempel nogen, der sidder og siger, jamen altså, jeg lever for at dø, ikke? Og så er det overstået, og så er der ikke nogen, der er ikke andet i det, end det end at være her. Mm-hmm. Men det giver da fint ud mening. Ja, hvis det giver mening for dig. Ja, jo. Og så er der andre, der sidder og siger, jamen det giver jo ikke nogen mening, for så er der ikke nogen mening med, at du ikke er, men du er her, sådan noget. Det giver da ikke nogen mening, når du, altså, hvad er så formålet med det her, ikke? Ja. At mening kommer det der gammel græsk begreb, som ligesom er det telos og sådan formål, ikke? Altså, vi har et formål med, der ligger en formål, et det formål med noget. Teleologisk. Ja, hvad er formålet med dit liv, ikke? Mm. Altså, det er meget sådan. Altså, det, ja, men det er det, jeg tror, jeg mener, at jeg har egentlig brug for at tage det derop, altså helt op på de store linjer. Ja. Skal de små ting, jeg gør, føles sande? Mm. Og hvis ikke det gør det, så får vi et problem, og så skal der forhandles. Skal jeg have nogle penge, eller altså så må vi bytte os frem til detaljerne. Ja, og det er der, hvor du bliver kreativ omkring din måde at omgås med de her ting på, ikke? Altså, det er faktisk en måde, hvor du gradbøjer mange af dine værdier, du har, over for dig selv. Ja. Og så legitimerer du noget andet, ikke? Jo. Shoot. Okay, nu stopper vi. Okay. Nu stopper vi, fordi ellers du åbner jo til ting her. Oj. Ej, mand, hvor er det spændende. Nå. Altså lige lidt om altså dit horoskop, eller jeg kunne også bare spørge sådan lidt til dig, fordi du har, du er en dejlig jomfru, født i jomfruens tegn. Jeg har faktisk lige skrevet ud på min... faktisk aldrig fået lavet et horoskop. Er det rigtigt? Så, velkommen til. Så jeg er meget, meget benovet over, det er jo for det første, at du gør det, og også at jeg får lov til at prøve det, for det der har vi gået aldrig. Det er jo en genfødselsafsnit, det her, Martin, så okay, fedt. Også for dig. Også for mig. Ja. Yep. Jomfruen, jeg vil sige, jeg har lige skrevet på min Tinder-profil, at man skal swipe, eller den rigtige vej, eller sådan, like mig, hvis man er født i jomfruens tegn. Fordi det er min modsætning, og jeg har simpelthen brug for en pol til alt mit halløj. Ah.
Okay. Jeg elsker jomfruer. Nå, ja. Jamen, der kan man bare se. Det er nok mit yndlings. Det må man ikke sige som astrolog, vel? Men altså. Nå, okay. Det er jo fordi, det er min modsætning, så føler mig for det første meget sådan benåret, og nu føler jeg mig sådan fuldstændig uforstående over, at den her benåelse virkelig også fremkalder, altså, du ved, den her benåelse hos dig over mig, så nu er jeg fuldstændig ude i det. Okay. Ude af comfortzone. Okay, hør her. Nej, fortæl videre. Jamen, det er ikke bare tre planeter, du har i jomfruen, det er også din ascendant, så det er meget fint. Men altså, i 12. hus har du din sol, og det er jo egentlig det, jeg tænkte på i forhold til, at du har forskellige erhverv, eller har lavet forskellige ting, fordi, og før jeg vidste det, det fortalte du mig lige, inden vi startede med optagning, der tænkte jeg bare, at det var filosofien her med 12. hus, fordi 12. hus handler om helheden, og ja, måske i virkeligheden at være interesseret i rigtig, rigtig meget, og prøve at have en eller anden form for position, hvor du kan se på det hele. Mm. Og trække tråde sådan, om det her hænger sammen med det her, og så det her. Så. Men det kan også bare personligt give mange forskellige interesser. Men jeg tror faktisk, det jeg mener også med, altså kreativitet har altid været sådan en vigtig ting for mig. Der trækker jeg på kryds og tværs. Altid. Ja. Altså, så det. Så hvad, du har været musiker, var det også noget med, altså du skrev jo også psykologi og samfund, så du er bare interesseret i meget, eller hvordan? Jamen det er jo fordi, nu synes jeg det her med at forstå ting i helhed, men jeg har da nok meget med at orientere mig meget bredt og sætte ting sammen på nye måder. Ja, fedt. Og det er jo noget, det er nok derfor, jeg er blevet ved med at holde fast i filosofien, fordi der kan jeg få lov til det. Jeg kan få lov til at folde. Det er stort nok til dig. Nå, men det, ja, og man kan så sige, det kan ikke stå alene, vel? Fordi altså, jeg har en masse andre ting, som jeg også gerne vil have lov til at udtrykke, men i forhold til netop det der med at kunne orientere sig meget bredt, altså, det ligger rigtig meget i filosofien, fordi det er et bredt felt. Altså, altså som både som nu kalder vi det jo ikke en videnskab, men som som jeg ved ikke engang hvad jeg skal kalde det, fag. Ja, som fag. Så som disciplin. Ja, som disciplin. Så er det netop det der karakteriserer det, at det er meget bredt. Og de tingene influerer på hinanden. Ja. Og det skal man jo vide. Og når man snakker om etik, så snakker du op også om epistemologi. Du snakker også om, hvordan du bruger viden. Hvad er viden? Og hvordan kan du sige noget af viden? Og hvad er det ene og det andet? Hvad er op og ned på de her ting? Så tingene har det med at krydse hinanden, selvom vi rigtig gerne vil have tingene sådan, du ved, godt og sirligt opdelt, så vi kan forske de forskellige ting. Ja. Så bliver det hele blandet rigtig meget sammen. Men det har en bredde og en dybde. Ja. Som du godt kan lide. Som jeg er utrolig glad for. Ja. Fordi det giver mig mulighed for at boldre mig. Og så kan, men så som jomfru, hvad er det så, du gør i det landskab? Fordi det er ligesom, husene det er. Jeg har tre børn. Du har tre børn. Nå, i forhold til jomfru, ja. Det er jo den første misforståelse, ikke? Jo, jo. Ja, ja. Men sådan er det også med filosofer og nogle andre. Ej. Vi bliver altid misforstået. Ja. Ja, så men hvad siger du? Fortæl videre om det der med jomfru. Jamen, fordi 12. hus, altså husene, det er sådan området for menneskelig adfærd, ikke? Så, men hvad er det så, du gør der? Hvad er det, der motiverer dig der? Altså, der tænker jeg, at det handler om at strukturere faktisk alt det her. Øve sig på det er også en ting med jomfruen. Øver sig, det er også det, jeg beundrer ved jomfruen. De kan simpelthen øve sig så meget, at det bliver bare verdens bedste. Altså. Okay. Man skulle kunne se dig i ansigtet der. Nå. Ja. Så hvad der gør ligger du der også noget med at filosofere. Der ligger jo, altså filosofere er også at øve sig. Det er hele tiden. Det er jo en helt konstant stillingssagen. Det er jo en konstant øvelse i at forholde sig til livet. Ja, og måske også at være skeptisk, fordi det er faktisk det, jomfruen jo også er god til, at være kritisk, tænke kritisk. Mm. Så det får du også lov til hele tiden, hver gang der siger noget. Mm. Kan vi lige se det fra en anden vinkel? Kunne jeg forestille mig? Jo, den, ja. Men altså, så vi, altså noget, som jeg også lige kiggede efter i dit horoskop, det er jo fordi, jeg har faktisk kun lige fået dine data, fordi vi har kun lige snakket sammen i går, og så optager vi i dag. Og det kiggede jeg efter, hvor den der hurtighed henne, ikke? Ja. Altså, at du egentlig er klar, når noget kalder på dig. Og du har Mars i konnektion med Pluto. Og det siger mig ikke noget. Jeg siger det bare for, at jeg ikke skal sidde og lave. Altså, nu, og jeg kildehenviser på den her måde, ikke? Okay, fint. Så man selv kan slå det op og læse mere om det, men altså. Pluto intensiverer, og Mars er hurtig. Så det, at du igennem dit liv finder dig selv også nogle steder, hvor det er lidt farligt,
kunne jeg forestille mig, hvor du tager nogle chancer, og hvor det ikke er sikkert og stabilt, ligesom din ellers jo altså jordenergi og jomfru gerne vil have, og gå forsigtigt til værsk og bruge lang tid på det, indtil det bliver godt nok, så har du også en side af dig selv, som bare kaster dig ud i det, og har brug for at stå der, hvor det er lidt farligt faktisk, hvor du risikerer at miste noget. Hvad synes du det? Det kunne være, at tage fejl. Jeg tager fuldstændig fejl. Nej, altså, tager jeg chancer? Jo, det tror jeg da nok, jeg gør. Ja, det kommer også an på, hvem sammenligner man mig med. Ikke? Der er nok nogen, der tager større chancer, end jeg gør. Men tager jeg chancer? Det gør jeg vel. Ja, men det tror jeg, vi gør alle sammen på en eller anden måde. Men ja, for mit vedkommende, jo, jeg tager da chancer. Har taget chancer. Har du fundet dig selv i nogle livssituationer, hvor... Okay, det var altså... Ja. Jeg har lavet mange skøre ting. Ja, det er det, jeg mener. Og lige sætte nogle ting over styr, hvor den anden del af dig måske vil have mere tendens til... Altså, vi har jo forskellige sider, ikke? Så det her er mere ubevidst, fordi det handler om Pluto, som kommer fra dybet. Men samtidig så er det helt tæt med din handlekraft, så... Ja... Jeg er også meget sådan down to earth i forhold til det her. Altså, har jeg lavet nogle ting, som, hvor jeg tog chancer? Ja. Ja, det tror jeg, jeg har. Men det tror jeg, de fleste gør i en eller anden udstrækning. Men jeg har nok gjort det, for eksempel i forhold til mit fag. Ja. Altså, den her måde at bedrive filosofi på, det er, du ved, at træde lidt uden for rammen. Det er det da. Det er der at tage, det er der at springe ud i noget. Ja. Og sidde og filosofere med mennesker og mene, at det rent faktisk hjælper dem rigtig, rigtig meget at komme i gang med det projekt, eller i gang med det arbejde, der rent faktisk skal laves. Ja. Det er der at sætte sig selv i spil på en anderledes måde. Mm. Og så, har jeg det godt med at tage chancer i? Jeg ved ikke, men jeg kan godt lide at sætte mig selv sådan i spil. Ja. Altså på den måde kan jeg godt lide det. Hvordan? Ja, jamen for eksempel... For eksempel, hvis jeg ser et eller andet projekt, eller jeg skal godt lide at tage et initiativ til nogle forskellige ting. Og det peger jo lidt. Du kan godt lide at tage et initiativ? Ja. Så du er sådan hurtig med initiativer, er det sådan? Nej, jeg er faktisk hurtig med det, men jeg kan godt lide at være initiativrig. Ikke? Altså, i begrebet initiativ, det ligger der, at man handler på en idé. Ikke? Mm-hmm. Og det kan jeg godt lide at gøre. Mm-hmm. Altså, så ser jeg et eller andet, mm-hmm. og jeg tænker, det der... Nu lavede jeg en koncert inde på Frederiksberg, for eksempel, hvor jeg var ude og interviewe nogle borgere om et musikværk, der hedder Know Thyself, altså kend dig selv. Eller det hedder faktisk ikke Know Thyself, det hedder Know Thy City. Det var sådan, ja. Okay. Ja, og så tog jeg interviewet en masse borgere omkring, hvordan det var. Altså, vi filosoferede egentlig over, hvordan det var at leve på Frederiksberg. Ikke? Aha. Og så interviewede jeg ældre på plejehjem og... butiksindhaveren og børn på en skole og almindelige herre fra Danmark, som gik rundt på gaden i Frederiksberg og tog nogle sådan filosoferende interviews med dem, og så bondede jeg dem. Og så tænkte jeg, kan vide, hvad jeg kan lave for noget musik ud af det her. Og det blev så til sådan et stort værk, sådan et lydværk, som man hørte ud på, de har sådan et stort højtalersystem, der ligger inde på Solbjerg Plads inde på Frederiksberg, hvor der er gravet en masse højtaler ned i jorden. Okay, og så skrev jeg noget musik til det, og så blev det så spillet ud over det her anlæg. Og det var en måde, hvor jeg tænkte, det her det kunne være mega fedt, hvis man kunne lave et rum, hvor der var folk filosoferet omkring, hvad det vil sige at bo på Frederiksberg, hvor andre kunne få lov til at lytte med. Og man kan så sige, det, det havde jeg ikke lige hørt om nogen, der gjorde før. Nej, Jeg, det vil jeg prøve. Driftigheden kan jeg høre her, ikke? Handlekraften, det er et selvstændigt initiativ. Og så det, at dine initiativer, når du siger initiativ, så tænker jeg Mars, som er det, vi taler om her. Altså, din Mars, vil jeg mene, kan ikke rigtig adskilles fra Pluto, fordi de er så tæt sammen. Så, når det skal du simpelthen forklare. Jamen, det er jo stille lige der gang med. Ja. Det er, at så skal det handle om noget dybere. Ja. Ikke? Så det ønsket er med det, du sætter i søen. Pluto, det underbevidste og hele vores dybere emotionalitet. Men det er også det er meget skægt, fordi altså, nu sidder jeg i gang med at lave et nyt lydværk. Ikke? Fordi, kan man egentlig finde det lydværk der? Nej, det opstod kun den ene gang, og det var kæft, helt bevidst. Man skulle have været der. Ja, det var faktisk lavet sådan. Ja, det blev meget brugt fint. Til åbningen af,
af metroen. Ja, okay. Og så blev værket faktisk givet til kommunen og til Frederiksberg bibliotekerne. Så de har det derinde. Men det bliver kun spillet ind på pladsen. Jeg ved faktisk ikke, om det stadigvæk bliver spillet. Men så siger du, at du er i gang med nyt. Og nu er jeg så i gang med nyt. Og det er sådan et rum, som jeg kalder, altså et projekt, jeg kalder Enter Dark, eller et initiativ, jeg kalder Enter Dark, som i virkeligheden handler altså om... Altså Enter med E. Enter Dark. Ja, gå ind i mørket. Ja, men det er også... Der har vi Pluto. Og det er også at invitere mørket ind, ikke? Right. Så det er en form for åbenhed, og det er virkelig noget ting som sådan en lydinstallation, hvor man sætter sig ind, og så sidder man i et rum sammen med nogle andre mennesker i mørke. Ej, det er genialt. Og så har jeg så i gang med at lave den her filosoferende dialog, som kører som en indre. Den skal du huske, vi snakkede omkring, at jeg sagde, at folk filosoferer rigtig meget ind i sig selv. Det kan jeg godt huske. Ja. Og det er faktisk i virkeligheden en måde at lege med det. Og for det åbner lidt op. For at sige, hvad er det i virkeligheden, der er på spil, når vi sådan filosoferer ind i os selv? Er det noget, man kan komme til det, der du sidder? Ja, nu skriver jeg på det, ikke? Okay. Og er i gang med at skrive det nu og lave musikken til det. Så man må lige følge dig. Så man må lige følge mig. Det har været undervejs et stykke tid, men jeg vil rigtig gerne have det op at køre. Jeg kan se, der nogle forskellige biblioteker, som gerne vil have det op at stå. Jamen. Men så det skal nok måske komme derud. Jeg skal nok skrive ud om det, når det bliver færdigt. Og det var nok lige et halvt år. Jeg håber her, at vi nu når hen til, at mørket kommer frem på himlen igen, efter vi har været igennem solstrålerne her nu. Så skal man kunne gå ind i de her rum og være med i den her sådan, den filosoferende samtale med sig selv, eller den her intradialog, som vi har med os selv hele tiden. Så det er jo også en måde, man kan sidde og sige, jeg vil gerne have noget dybt ind i absolut, de ting, jeg laver. Det er fuldstændig. Det synes jeg, det er. Så det kan man godt sige. ja, men det er jo det kan udspille sig på så mange forskellige måder. Og det er også det, når du så er jomfru og har så meget jord, så giver det mening, at det ikke er, fordi der er en anden side af det, der bare er totalt risikovilde, men mere, at, at du arbejder med den her placering mere kreativt til at gå ind i de dybder der. Hvor man kommer på udebane jo, ikke? Og man kommer ind i noget, som er utrygt. Jamen, Kaster siger ofte til dig, hvis du har lavet det før, så er det ikke interessant for dig. Ej, okay, for den måde, ja. Ja, altså, så der ligger lidt den der, at det er jo det, der er lidt mere at tage chancen, ikke? Jo. Altså, prøve nogle ting af. Ja. Og når jeg har lavet ting, så er det ikke nødvendigvis, at det er noget, jeg vender tilbage til igen. Ej, altså, så det kan være meget temporært, det her, men det involverer jo nogle chancer. Ja. Og det involverer, at jeg sætter mig selv på spil på absolut. En eller anden måde. Absolut. Og den slags arbejde også i det hele taget. Man skulle opsøge nogen, og altså, det er jo det også utrygt. Ja. Men det er jo det der, på en eller anden måde, så er det noget, jeg drager sig af, men på en anden måde, så er det også noget, som jeg ved, det er sådan pigerne på en eller anden måde. Ja. Altså, fordi det er, der er, som du siger, der er noget farligt i det, ikke? Jo. Altså, der er noget med at falde igennem. Ja. Og men så klarer du den, fordi at du er jomfru. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Men, altså, men det bliver altid til noget. Ikke? Ja. Altså, så, at det er måske nok det, som grunden til, at jeg gør det, det er, at jeg mister mere ved at lade være. Ja. Meget fint sagt. Ja. Mm. Ja. Du mister dig selv, måske. Og kommer vi tilbage til nogle af de spørgsmål. Ja, nå. Altså, så det sidste her... Jo, jeg har jo faktisk, det har jeg næsten helt glemt, men i hvert fald traditionelt har lyden af et bedre liv. Og et sidste spørgsmål, som er, hvad er din lyd af et bedre liv? Det er ikke så svært at huske. Jeg skulle lige tænke, hvad er det nu, det er? Det er så længe siden, jeg har optaget hvad det her. Hvad er din lyd af et bedre liv? Ja, det er mit sidste spørgsmål. Det kan du lige, du er inde i dit sind, tænker du. Og så skal du lige trække nogle kort her. Nå, du får flere opgaver på en gang, altså, fordi du skal både tænke over det der, og så skal du også mærke efter nu. Okay. God til at multitaske, ja, altså. Det er fint. Hvis, har du et spørgsmål til kortene? Har du et eller andet, som vi kunne tage udgangspunkt i, de skal svare på, fordi så er det nogle gange lettere at forstå? Ja, hvad er lyden af mit liv? Okay, lyden af et bedre liv. Men hvad er lyden af et bedre liv? For dig? Skal vi spørge om det? Ja. Okay, så vi spørger kortene om, hvad er lyden af Martin Munchs bedre liv? Altså, hvad kunne være bedre i Martin Munchs liv? Er det det, vi spørger?
Altså, jeg skulle sige, hvad er lyden af et bedre liv? Ikke? Det var det spørgsmål, jeg skulle svare på. Nu sender jeg spørgsmålet videre til Korter, for jeg er interesseret i at høre. Og de kunne svare, okay, så du trækker. Må gerne, jeg har prøvet at blande lidt, fordi før tiden så havde... Altså, skal jeg blande det, eller? Du skal i hvert fald tage intuitivt. Ja, så jeg ikke må godt tage to på en gang? Det må du godt. Du skal tage en fra hver farve. Nå, okay. Jeg må selv bestemme? Ja. Okay, så prøver jeg at... Ja, det der, det ser foldet ud. Det er der mange, der har taget før. Jeg tager det der. Det ser nyt ud. Og det her, det kan jeg ikke se, hvad er. Og det der, det har du helt sikkert aldrig snakket med nogen om før. Godt. Ej, hvor er jeg spændt. Skal vi vende dem om? Skal man vende? Ja, så skal jeg jo læse, så kan vi se, hvad der står på dem. Jamen det, hvad for et var det, du sagde, jeg ikke havde snakket med nogen om før? Det har vi glemt nu, hvad for et det var. Nå, okay. Ej, det der Mars, det ser meget brugt ud. Ej, men Mars, den har vi jo lige snakket om, så det er meget fint, når den lige bliver gentaget. Og så har vi vandbæren, og så har vi et 10. hus. Ja, der vil jeg helt bare kort tænke, det er altså dit drive, dit arbejde, som også handler om at skabe fællesskaber, som er absolut originalt, nytænkende, visionært, og det er det, som står fremme på himlen i 10. hus. Det er ligesom sådan, man også, altså, det er også dit legacy. Ja. Dyrt. Faktisk. Nå, hvad var spørgsmålet? Det var jo, hvad din lyd er bedre liv. Så det er nok, at du godt kan lide at lave sådan lidt anderledes ting for andre at se, men altså 10. hus, der er det også seriøst, og du har også selv nogle ting i 10. hus, så det er også, du går også grundigt til opgaven. Det er ikke bare for sjov. Altså Mars får også en opgave i, at han er lige så hurtigt, som han måske har lyst til der. Altså, det skal lige gøres ordentligt og være langsigtet, også samtidig med, at det skal... Det er også måske også kommer fra en inspireret kilde, når vi tænker musik, der er Aquarius også. Er det det her til musikken, vand? Der. Er det noget med vandbæren? Ja, nej, det har mere at gøre med luft. Men altså, jo vandet fra himlen måske, ikke? Altså det der er sådan helt intuitivt, man tapper ind i, hvis man har det der i sig. Der står her, this energy is freedom loving, ja, rebellious, idealistic and technological. Ja, modificeret af 10. hus, ikke også? Fordi vi trækker jo, vi ser det i sin kontekst, og 10. hus er trods alt også, går også op i, at det skal være ordentligt. Okay. Jamen altså, der ja, altså, selvom der er meget spræl i mig, så er det jo rigtigt nok. Jeg kan lave nogle ting, som folk ikke har hørt om før, men, men det har en tendens til at sidde og sige, at det er fuldt ud realiserbart. Ja. Ja, fordi du har lagt, altså du har en plan, eller du har en form. Jamen, jeg ved, hvordan det kan lade sig gøre. Det kan lade sig gøre, ja. Ja. Så, perfekt. Det er rigtigt. Ej, hvor godt. Jamen, så snod du lige til, at du har svaret på sidste spørgsmål. Eller ja, nu skal vi så bare opsummere, ikke? Okay, jeg gør det. Så nu spørger jeg dig, Martin, hvad er din lyd af et bedre liv? Det er... Det ved jeg ikke. Det er jo nok... Ved du det ikke? Jamen, så er der noget der. Ja. Lige præcis. Det er faktisk meget fedt ting. Det er faktisk meget meget. Jeg tror, der er rigtig mange, der sidder... Det ved jeg ikke. Men det er rigtig fedt, ikke at vide noget. Mm. Og jeg tror ikke... Altså, jeg tror, hvis det er, jeg skal sige, hvad lyden er, så er det nok, at den bliver ved med at skabe. Altså, jeg har brug for at skabe lyden. Ej, hvor er det godt svar. Så... Ja, det tror jeg bliver... Jeg tror, det bliver det, fordi... Det er et virkelig godt svar. Den bliver ved med at skabe. Mm. Ja, og det gør jeg på alle mulige forskellige måder. Mm. Altså, det tror jeg, det tror jeg må være svaret. Fantastisk. Ja. Men sætter lige... Får du musik også? Sætter lige musik på. Nej. Fedt. Tusind tak, fordi du kom og hjalp mig. Og tak, fordi du må være med. Det var mega godt, du tog initiativ til det. Rigtig fedt. Det var fedt, at du hoppede på så hurtigt, mand. Ja. Det var da fantastisk. Jamen, det skal du bare gøre noget mere. Skal det? Ja. Til dig eller generelt? Det skal almindt. Du bare gøre. Ja. Også for din nye job. Ja. Promise me. Fordi det er der alle mulige gode plads til. Meget mere, end du tror. Og tage initiativer, eller? Til alle de værdier, som du faktisk kaster ind i livet. At der er mere plads til dem, end du tror, der er. Mhm. Der er mere brug for dem, end du tror, der er. Ej. Så. Ej, du har også noget, der skal skabes. Ej, jeg elsker det. For at sætte opmuntre mig lidt. Ja. Det er dejligt. Men det er det. Og det er sådan, du kan kigge på det. Ja. Det tror jeg. Hm?
af hjertet. Tak, fordi du har lyttet med. Og tak, fordi at du er så vidunderlig, som du er. Tak, fordi du er tiltrukket af det her program og støtter op om det igen. Eller måske for allerførste gang, så det er en sjov en at komme ind på, vil jeg sige. Men altså, så er det jo bare en ilddåb, og vi er i gang med en genfødsel. Nå, skal jeg blande det hele sammen. Jeg vil bare sige de sidste ord, som jeg måske burde sige sammen med musikken, men altså, det er lidt ukoordineret, det her program, og det kan jeg godt lide. Indtil vi høres ved igen, gentænk alt. Og måske især, hvad der er det væsentlige for dig lige nu. Jeg sender dig så meget kærlighed. Og vi høres ved, og jeg ved ikke hvornår, men jeg ved, at vi gør.